Når du kommer tilbage fra sommerferie, så er der en øget risiko for, at man vil komme til skade på den første arbejdsdag. Byggepladsen, den har forandret sig, og badetøjet, det har du skiftet ud med arbejdstøjet. Du skal tilbage til de vante rutiner. Derfor skal du være ekstra opmærksom den første arbejdsdag. God arbejdsløst.